Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil lige vise, hvordan du unboxer din Maxi symaskine trolley taske. Den fylder så meget som det her, når ikke den er i brug, så det er sådan rimelig begrænset, hvor meget den fylder. Den har en rigtig kraftig vogn, som denne her. Og her skal vi montere tasken på. Jeg udløste lige her ved at trække stativet op. Sådan her. Så har tasken en strop her bagpå, som skal hertil. Og nede i bunden har den en lomme, som skal ind her. Og for at få den her ind på, skal vi lige udløse den lille røde. Tryk den ud, så er der en fjeder, der udløser. Og den kan så komme her ind på. Sådan her ind igennem. Lige med at få fat. Sådan. Og så sørger vi lige for at få denne her klikket fast igen. Så nu er tasken låst og kan ikke skride frem og tilbage. Så på med stroppen her bagved. Sådan der. Og så kan vi så putte bund og sider i. Der er en god fast bund. En hård side til at ligge i bunden, og så den bløde, hvor symaskinen står på. Og så er der de her vægge, som fylder tasken rigtig godt ud. Sådan der. Og så er det så muligt at få symaskinen hernede at stå. Og i og med det her er Maxi-udgaven, så kan du altså få din for eksempel Husqvarna Brilliance maskine eller Faf Expression serien. Den type størrelse maskiner kan være hernede i tasken. Sådan her. Og den står rigtig godt beskyttet her. Enten så putter man sin pedal lige uden for foringen, så der er ikke noget, der ligger og skramler op af maskinen. Eller der er plads til den her i de udvendige lommer, hvad mindre sygrad skal være her. Der er også lommer her foran. Her ligger faktisk en ekstra lille spoleboks, som følger med tasken. Og lommer her i siden. Gode håndtag til at tage fat, hvis man skal op og ned ad trapper. Og ellers så har vi altså vores maskine super godt beskyttet. Og har du en ekstra taske, du skal have med, så er der nogle kroge, du kan hænge på her, så de også kan hænge fast på. Så rigtig god trolley, så det er nemt at flytte de der maskiner, som har lidt kilo på sig.